Hvad med gudstjenesten? Vi er ved nogle overskrifter, som kommer fra den afsporske bekendelse, som er sådan et, et skrift, som beskriver, hvad luthersk lærer egentlig er. Og vi er ved de sidste artikler, som på en eller anden måde er meget i opposition til, til den katolske kirkes lærer, og det er derfor, jeg tager dem lidt ind, ind en gang imellem. I den katolske kirke, noget af det, man beskyldte det lutherske for det var, at man sagde, at, øh, at de afskaffer jo de afskaffer messen. Øh, I jeg siger, at man slet ikke på høste længere. Altså, det, det er simpelthen så svært, at man skal komme med. Skal man bare finde ud af, at enhver følge sin eget hjerte, og enhver sælge sin tro, eller hvad de det, I prøver at tale for? Og nej, det er ikke det, vi prøver at sige. Vi elsker gudstjenesten, og gudstjenesten er i den grad vigtig og central for den måde, vi mener, man skal være kirke på. Vi tror bare ikke, at gudstjenesten i sig selv er særlig gørende. Vi tror ikke, at vi behøver sig at rende til gudstjenesten hver eneste dag for at være særligt tæt på Gud. Vi tror faktisk på, at Gud er en del af vores hverdag. Og det ved jeg også, at der er mange andre, der mener, men det her er faktisk vigtigt. Øhm. Tredje bud lyder, husk hviledagen og hold den hellig. Se, for jøderne, der var det, betød det helt særligt, at lørdagen, sabbaten, var en helt særlig dag, hvor den som var særligt hellig. Og vi mener også, at man skal praktisere, vi, vi gør det som søndagen, fordi det er søndensdag. det er der, hvor Jesus opstod fra de døde. Vi ønsker, at den skal være noget særligt, hvor vi fejrer gudstjeneste, men rent faktisk tror vi, at hver eneste dag i hugen skal holdes hellig. Hver eneste dag er en gudstjenestedag. dag. Ikke gudstjeneste forstået som, så er vi sammen med andre kristne for at modtage øh, nadvåren, og vi skal døbe børnene, og vi skal høre Guds ord. Men en hver dag er et sted, hvor vi vandrer sammen med Gud, og vi ønsker at leve efter hans bud. Men samtidig er søndagens gudstjeneste utrolig vigtig for os. Det er der, vi, vi mødes for at opbygge hinanden, for at jeg ja, deltager i nadvåren, for at deltage i lovsangen, for at mindes, minde, minde, os om at have korset i centrum, som jeg har nævnt så mange gange. Det er her, vi er sammen om evangeliet, sammen om nadvåren, sammen om dåben. Paulus siger sådan her i 1. Korinther 14, vers 26, omkring den her samling. Hvad er der er, brødre? Når jeg kommer sammen, har den ene en salme, en anden har en belæring, en har en åbenbaring, en har en tungetale, en anden har tolkningen. Alting skal være til opbyggelse. Vi ønsker at mødes om søndagen og fejre gudstjeneste for at opbygge en anden, for at pege på Jesus, så han kan komme med os ud i vores hverdag og for at tilbyde ham. Gudstjenesten er super vigtig for.